Skal du have et lift hjem? Hvad? Skal du have et lift hjem? Ved du hvad? Det vil jeg faktisk gerne. Så pauser jeg for nu. Det kunne da være lidt sjovt faktisk. Det er også okay. Nu har jeg bare lidt samtidig her. Så kan jeg jo fortsætte. Ja, stille og roligt. Du skal sidde dernede. Jeg siger ikke, der er plads, eller det er nemt. Nå, men jeg prøver. Rolig og Falk. Rolig. Og stop. Og vente. Og det er det, jeg skal sige. Det er Vi møfter dernede på en eller anden måde. Okay, I'm there. Kom! Kør. Come on! Her, hvem er det, vi er med? Kom! Ej, når jeg får et billede af det. Ja, det gør du. Bare roligt. Nu skal vi lige pisse først. Kom! Så vi skal ikke rende ind i sneen. Det har jeg ikke engang med at gøre. Hun kan ikke finde ud af, hvad du laver der. Ja, det kan jeg godt se. Kom nu op på plads. Kom! Det var nok på 2,5 kilo. Ej, hvor er det vildt. Ja, jeg har altså fået et lift hjem på vognen. Det er lidt hyggeligt. Det er tæt på sexistisk det her. Det er kun folk, der trækker. Kom så, Ravn. Kom af. Kom så. Kom. Ja, det er godt. Dygtig. Ja, det er godt. Lidt til. Kom. Det er godt, Ravn. Dygtig. Dygtig. Hvad var det, du sagde? Nu skal vi sige, at vi køber sommerdæk. Det er bomber. Men det er jo så også foran. Ja, men det er jo ligesom røven, der sidder bagved, ikke? Godt, Falk. Ja, det her det er vægten, spanden skal køre kongslætten med. Ja. Næste gang skal jeg have en pude i røven. Den er ikke bygget for komfort, den her. Nej, det er den ikke. Det er imponerende, de trækker også. Altså. Ja, det gør de også. Den Ravn trækker lige lidt en gang imellem. Ja. Hun er træt, eller hvad? Okay. Hold Nu er koncentreret. Hvad sker der? Det er godt, Falk. Flot. Det er fordi, du er med. Vi forvirrer hende. Jamen, ved du hvad, så må vi gøre det noget mere, Jesper. Stop. Det blev lige der.